they all? Vilaba? Vilaba. Vilaba. Var ju fast lite ont, va? Vilaba. Benjamin! Kom, vi kører til mormor nu. Hvor lang tid skal jeg være hos mormor? Bare et par dage. Bløder, mor. Det er vist ikke noget. Hvad fær? Undskyld, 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 lille skat. Det er også bare den dumme trappe. Vi må se at få den lavet, hva'? Tror du så ikke længere på det der med trappen? Jeg ved godt, far slår dig. Skat, kan du ikke skynde dig hjem og hente en ny bluse til mor? Har du glemt dit sovedyr, eller hvad? Nej, jeg skulle hente en ren bluse til mor. Hvorfor det? Hun har næseblod. Kom lige her, Benjamin. Kom. Jeg vækker mormor i røret. Okay? Ingen røverhistorie. Nej, nej. Nej, jeg er ikke færdig. Benjamin, tror du, jeg kunne finde på at slå Kento? Nej. Nej. Tror du så, jeg kunne finde på at slå mor? Det der, det er ikke at slå. I naturen, Benjamin, der rusker tæven valpen i nakkeskinnet og bider myrerne, når de har gjort noget forkert. Det går rundt, men det er kærlighed, Benjamin.
kærlighed. Tror du, jeg har slået mor? Nej. Jamen, hvad er det, der sket i virkeligheden? Ikke derinde. Hun er faldet ned ad trappen. Nå. Kan du sørge for, at Kenzo kommer ind til sin kurvej? Vi kan ikke have 10.000 kroner til at løbe frit omkring, men kan vi vel? Nej. Sted med dig. Hvor er Benjamin? Hvor er Kenzo? Han skulle hente en ny bluse. John, han skulle hvor hente Hvor er Kenzo? Hvor er Benjamin? Hvor er Kenzo? De er undskyld! Du skal sige undskyld til mor. Jeg tæller til 10, og så ligger Kenzo i sin kurv. 1, 2, 3. Du skal sige undskyld til mor. 4, 5, 6, Benjamin. 7. Han skal sige undskyld, fordi han slår. 8, 9. John. 10. Lille skat. Far slår der ikke nogen her. Skal du fandme ikke være så sikker på? John, det gør du ikke, det der. Hvad siger du? Hvad? Jeg siger, du må ikke slå ham. Hvad? Hvad? Du må ikke slå. Luk! Luk. Gør det der, Benjamin. Så har du et seriøst problem. Sig undskyld! Aflever. Hvad sker der? Sig undskyld! Sig undskyld! Aflever. Gør en mor ked af det, Benjamin? Nej, det er dig! Benjamin. Benjamin, far, han slår ikke. Det gør han ikke. Far slår ikke! Kan du forstå det? Jeg har set det! John, du må ikke få ham til det.